Hej alle sammen, i dag laver vi Husets nye Sims 4-serie. Og igen, jeg har ikke så meget at snakke om igen. Jeg beklager, at der ikke er kommet sådan nogle videoer ud, som I nok havde håbet på. Men jeg har simpelthen ikke tid til det. Men jeg skal nok uploade så meget, som jeg nu har tid til. Så ja. Lige nu fjerner jeg bare lige det sidste ting, og så kan vi gå i gang. Lige nu ligger jeg egentlig bare lige gulv i rummene. Og hun skal bo i sådan en kompleks lejlighed, tror jeg ikke det hed. En eller anden, ja, det her sted. Og det her bliver heller ikke en så lang video, fordi jeg er rimelig træt, men jeg tænkte, at I fortjener sådan lidt videoer. Så nu jeg bare lige gør det her, så kan I se det bagefter, så kan jeg give jer en rundvisning, og så tænker jeg egentlig, at videoen er færdig. Så hej! Hej alle sammen, og nu er jeg simpelthen færdig med huset Overvig, hvor jeg er den her sindssygt pæn by, og det er den, der er med til for rent. Ja. For rent ting. Og vi starter med at gå ind i den dejlige stue, som simpelthen ser sådan her ud, og jeg har simpelthen bare lige hurtigt sat møblerne, fordi jeg tænker, at vi så måske kan udvikle det som en form af flere penge efterhånden. Og så går vi simpelthen ind i køkkenet igen. Bare lige sætte nogle ting ind, som man efterhånden kan udvikle det, og så er der simpelthen en dør ud til haven. Haven har jeg ikke selv lavet noget på, så det tænker jeg bare, at vi ignorerer. Og så hvis man går ud her igen, og man så går lige ud den her vej, så kommer man simpelthen på toilettet igen. Kan opgradere efterhånden, så det er bare et brugsbad. Bare lige et spareal og så nogle forskellige ting. Så hvis man går ud igen, og man drejer til højre, så er der simpelthen værelset. Der er man nødt til at blive skubbet helt op, fordi så ellers kunne man ikke få plads til det her. Og det var simpelthen bare lige det, sådan et lille dejligt hus til et starterhjem. Så ja, vi ses.